Det vi hører her, det er, at Jesus han får meget fint besøg af en mand, der hedder Nikodemus. Og der er to ting, der kendetegner Nikodemus, for vi har vidt i teksten. For det første, så var han farisæer. Det vil sige, han tilhørte den moralske elite, dem som gjorde alting korrekt og ordentligt, de gode forbilleder, de gode eksempler. Både en religiøs og politisk bevægelse på Jesu tid. Og mange af dem, de synes, at Jesus han var alt for slap. Han var alt for blødsøden. Så derfor kommer Jesus nogle gange i konflikt med de her farisæer. Men den her farisæer Nikodemus, han har en ret stor respekt for Jesus. Det andet, vi får at vide, det er, at Nikodemus han er medlem af det jødiske råd. Og det jødiske råd, det var den allerøverste jødiske domstol på Jesu tid. Og ikke bare som vortids domstol, men dengang var det nogen, der havde både ansvar for det religiøse og for det politiske og for retssystemet. Så det var både regering og dommer og folketing, det var dem, der havde magten. Lige bortset fra, at de jo på det her tidspunkt var besat af romerne, som også bestemte rigtig meget. Men i jødernes øjne, så var det dem, der havde autoriteten, som ledte landet. Det var det her jødiske råd, og der er han altså en af cirka 70 medlemmer. Så det er en meget magtfuld mand, ham her Nikodemus. Og vi får at vide, at han kommer til Jesus om natten. Og det er jo nok fordi, at han ønsker ikke, at alle skal vide det. Han kommer lidt i hemmelighed. Og da han møder Jesus, så tiltaler han ham rabbi, som er sådan en æresbetegnelse for en mester i jødedom, en mester i den jødiske lov. Så han har stor respekt for Jesus. Han tiltaler ham også som lærer. Og så siger han til Jesus, at du må være kommet fra Gud, fordi at på grund af de tegn, som du gør, så må du simpelthen være kommet fra Gud. Det kan være, han tænker på Jesus, der har helbredt forskellige syge, Jesus, der har uddrevet dæmoner, Jesus, der har gjort vand til vin, Jesus, som har lavet bespisningsunder. De her tegn har overbevist Nikodemus om, at Jesus, han må være en Guds mand, han må komme fra Gud. Og det er jo meget fint, kan man sige, og flot alt sammen. Den her flotte, fine, magtfulde mand kommer til Jesus og viser ham anerkendelse og respekt. Og det virker bare ikke til, at Jesus han bliver særlig flatteret. Han begynder ikke at sige en masse fine og pæne ting tilbage. I stedet for, så har han et budskab til Nikodemus. Der er noget vigtigt, han gerne vil sige til ham, og det går han lige på med. Han siger til Nikodemus, kun den, der bliver født på ny, kan se Guds rige. Kun den, der bliver født på ny, kan se Guds rige. Og Nikodemus, han undrer sig virkelig over det her, som Jesus siger nu. Det var ikke det, han havde forventet. Han er sådan, Jesus, hvad snakker du om? Man kan da ikke blive født igen. Man kan ikke komme ind i sin mors mave igen. Det lyder som noget vrøvl, det Jesus siger. Og Jesus, han uddyber så, hvad det handler om, det her med at blive født på ny. Han siger, det handler om at blive født af vand og født af ånden. Med vand og med Guds ånd, der skal man altså fødes på ny. Det vil sige, ens liv skal blive totalt fornyet gennem vand og gennem Helligånden. Nikodemus forstår stadigvæk ikke, hvad det er, han snakker om, så han spørger, hvordan kan det gå til? Og måske så kendt Nikodemus godt til Johannes Døberens tjeneste, og de profetier, Johannes Døberen havde om Jesus, som vi for eksempel ser her fra Matthæus evangeliet, hvor Johannes Døberen siger, jeg døber jer med vand til omvendelse, men han, som kommer efter mig, er stærkere end jeg, og jeg er ikke værdig til at bære hans sko. Han skal døbe jer med Helligånden og ild. Det kan være, at Nikodemus han kendte til den her profeti om, at Jesus han skulle ikke bare døbe med vand til omvendelse, ligesom Johannes Døberen gjorde. Han kaldte jo folk ud i Jordan, og han sagde, at de skulle bekende deres synder, de skulle omvende sig, og så som tegn på, at nu skulle et nyt liv begynde, så skulle de lade sig døbe i det, de bekendte deres synder.
Og det Johannes Døberen han så siger på et tidspunkt, det er, at der kommer en, der er stærkere end mig, nemlig Jesus. Han skal ikke bare døbe med vand, men han skal også døbe med Helligånden. Måske kendte Nikodemus til de her profetier. Vi ved det ikke. Men alligevel så kunne han simpelthen ikke forstå, hvordan skal det her gå til. Og Jesus han fortsætter så og siger så sådan her til ham. Sandelig, sandelig siger jeg dig, vi taler om det vi ved, og vi vidner om det vi har set, men I tager ikke imod vort vidnesbyrd. Tror I ikke, når jeg har talt til jer om det jordiske, hvordan skal I så tro, når jeg taler til jer om det himmelske? Ingen er steget op til himlen, undtagen den, der er steget ned fra himlen, menneskesønnen. Og ligesom Moses ophøjede slangen i ørkenen, sådan skal menneskesønnen ophøjes, for at enhver, som tror på ham, skal have evigt liv. Jeg kan altså godt forstå Nikodemus, hvis han synes, at det er lidt svært at forstå det, Jesus siger. Det er lidt kringlet. Jeg tænker måske også for nogle af os, det er lidt vanskeligt at forstå det her, ikke? Der er noget i det, som er lidt mærkeligt. Og jeg vil prøve nu her, så godt jeg kan, og se, om vi kan finde ud af, hvad er det, som Jesus han prøver at sige, som er rigtig vigtigt. For det første, så gør Jesus det her klart, at det, han taler om her, det er ikke et eller andet abstrakt. Selvom at det er noget åndeligt, og det er noget himmelsk, så er det ikke et eller andet ukonkret. Nej, han taler om noget, han ved. Han taler om noget, han har set. Og Jesus, han har selv set og kendt på sin egen krop, hvad det vil sige at blive født af vand og ånd. Det erfarede han jo helt konkret, da han blev døbt af Johannes i ørkenen. Der blev han ikke bare døbt i vand, ligesom alle de andre, fordi da Jesus blev døbt, så kom Guds ånd over ham, og han fik Guds kraft. Problemet det er så, at selvom Jesus har Guds ånd i sig, så er der mennesker, som ikke tager imod hans vidnesbyrd. De afviser det, Jesus kommer med. De tror hverken på, hvad han siger, når han taler om jordiske ting, og slet ikke, når han taler om himmelske ting. Så siger han det her med, at han er den eneste, som er steget ned fra himlen, og som også vil stige op til himlen. Og det handler om, at han er den eneste på jorden, som har sit hjem i himlene, som hører til i himlene. Han kom fra himlen og så herned. Han var hos Gud, inden han blev menneske. Og han skal vende tilbage til himlen. Og han er vendt tilbage til himlen og sidder ved faderens højre hånd. Og derfor, fordi Jesus er en himmelsk borger, så ved han besked om de her himmelske ting, som for eksempel den her dåb med vand og ånd. Og det han siger lige ud til Nikodemus, det er, at den her dåb med vand og ånd, det er ikke sådan noget ekstra eller noget, som det kan man gøre, hvis man lige har lyst. Nej, han siger, det er nødvendigt, hvis man skal se Guds rige, hvis man skal være en del af Guds rige, skal man blive døbt med vand og ånd. Så selvom det er noget lidt mærkeligt og svært at forstå, det Jesus taler om, så er det altså noget meget vigtigt. Når Jesus han taler om, at man skal kunne se Guds rige og blive en del af Guds rige, så skal vi tænke på, at udtrykket Guds rige, det har flere forskellige betydninger. For det første, så er Guds rige det samme som himmeriget. Det vil sige, det er der, hvor Gud han bor, i himlen. Så Jesus han siger altså, at hvis et menneske skal kunne se Guds bolig i himlen og få adgang dertil, så skal det menneske blive født af vand og af Helligånden. Men udtryk Guds rige, det har også en anden betydning, for det betyder også Guds herredømme. Det handler også om Guds magt. Og Guds herredømme, det bliver realiseret, når Guds vilje, det bliver gennemført. Det sker først og fremmest, når mennesker kommer til tro på Jesus og vælger at følge efter ham. Der sker Guds vilje. Men det sker også på mange andre måder, når retfærdighed vinder frem, når mennesker bliver sat fri fra synd eller fra dæmonbesættelse, eller når mennesker bliver helbredt, eller de fattige, eller de fremmede bliver taget godt imod.
På mange måder, så vinder Guds rige frem. Og det Jesus han altså siger, det er, at hvis vi skal være med til at udbrede Guds rige, blive en del af Guds rige, så skal vi blive døbt med vand og med Helligånden. Og ellers kan vi ligesom ikke tage ordentlig del i at udbrede Guds herredømme. Hvad er det så for noget, det sidste han siger med, at ligesom Jesus, ligesom slangen i ørkenen blev ophøjet på Moses tid, så skal Jesus også ophøjes. Og det med slangen, det kan vi forstå, hvis vi kigger tilbage i 4. Mosebog, som er det næste slide. Der står sådan her, Herren sagde til Moses, lav en slange og sæt den på en stang. En hver, der bliver bidt og som ser på den, skal beholde livet. Så lavede Moses en kobberslange og satte den på en stang. Hvis nogen så blev bidt af en slange og rettede sit blik mod kobberslangen, beholdt han livet. Israeliterne, de var i ørkenen, og på et tidspunkt så bliver de angrebet af nogle giftige slanger, og mange af dem de dør af de her slangebid. For at redde israeliterne, så beder Moses til Gud. Gud han siger så til Moses, du skal lave en kobberslange og sætte den på en stang. Og det bliver en slags hellig kobberslange, der fungerer på den måde, at enhver, som ser på den her kobberslange, de bliver helbredt fra den dødelige slangegift. Og nu giver det lige pludselig lidt mere mening, at Jesus han så sammenligner sig selv med den her kobberslange. For et hvert menneske ligner egentlig en person, der er blevet bidt med dødelig slangegift. Det gælder for os alle sammen. Den dødelige slangegift, det er synden, som vi alle sammen er blevet ramt af. Og derfor skal vi dø, fordi vi er ramt af synden. Og det passer godt på Paulus' ord, for eksempel fra Romerbrevet, for syndens løn er død. Det, der kommer ud af synden, det er død. Men Guds nådegave, det er evigt liv i Kristus Jesus, vor Herre. Eller fra Romerbrevet kapitel 3, hvor Paulus han siger, alle har syndet. Det er altså noget, der rammer os alle sammen. Og vi har mistet herligheden fra Gud. Og ufortjent gør os de retfærdige af hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Så det Jesus han siger med den her slange, det er, at han er ligesom den her kobberslange. At enhver, som i tro retter deres blik mod ham, de skal som gratis gave få den her kur, den her modgift mod syndens dødelige gift. For at komme det nærmere og virkelig forstå det her med vand og ånd, og hvilken forskel det gør at blive født med vand og ånd, så skal vi se og læse om nogen, som blev født med vand og ånd, og se hvilken betydning det fik. Og vi skal tilbage til sidste søndag, til pinsedag, for at blive klogere på det her med at blive født af vand og Helligånden. På pinsedag, der hørte vi, hvordan at Helligånden kommer over de første 120 disciple. Og efter Helligånden er kommet over dem, så rejser Peter sig op, og så begynder han at holde en pinseprædiken. Og han fortæller, at det der nu er sket, det er, at Gud han er i gang med at udgyde sin ånd over alle mennesker. Israelitterne, de kendte faktisk godt til, at et menneske kunne blive fyldt med Guds ånd. Og sådan at det her menneske kunne tale over for Gud, og måske endda gøre mirakler. Det skete for eksempel for nogle af profeterne i Gamle Testamente, og nogle gange også for nogle af kongerne. Men det var altså noget, der skete meget sjældent, og forbeholdt de få det her med at blive fyldt med Guds ånd. Men nu sker det, som Gud har talt om ved profeten Joel, at i de sidste dage, der skal Guds ånd udgives over alle mennesker. Selv trælle og trælkvinder. Alle skal få lov til at blive fyldt med Guds ånd. Det er helt vildt. Og Peter han fortsætter så sin prædiken med at fortælle, at Jesus, som de korsfæstede, denne Jesus har Gud ladet opstå. Det er vi alle vidner på. Han er ophøjet til Guds højre hånd og har fra faderen fået Helligånden som lovet, og den har han nu udgydt. Det er det, I både ser og hører. Så Jesus, der døde, men opstod,
Han får til himmels, sat sig ved faderens højre hånd, og derfra har han udgydt Helligånden. Og det er noget, som er for alle. Det er det, som de ser her på pinsedagen. Da Peter han er færdig med at holde den her prædiken, så er det jo spændende, hvilken respons han får. Hvordan reagerer folk på at høre det her budskab? Og der står sådan her, da de hørte det, stak det dem i hjertet. Og de spurgte Peter og de andre apostle, hvad skal vi gøre, brødre? Peter svarede, omvend jer og lad jer døbe i Jesu Kristi navn til jeres synders forladelse. Så skal I få Helligånden som gave. For løftet gælder jer og jeres børn og alle dem i det fjerne, som Herren vor Gud vil kalde på. Og med mange andre ord vidnede Peter og formanede dem og sagde, lad jer frelse fra denne forkvaklede slægt. De, som tog imod hans ord, blev døbt, og den dag blev der fået næsten 3.000 mennesker til. Nu kan vi se konkret, hvad det er, Jesus han talte med Nikodemus om. Der er mennesker her, der bliver født på ny. Det sker ved, at de bliver ramt af Guds ord gennem Peters mund, og Guds ord stikker dem i hjertet, står der. Og de spørger så ydmygt apostlerne, hvad skal vi gøre? Vi er blevet ramt af Guds ord. Og Peter han siger til dem, at de skal omvende sig, og det er jo det, de allerede er i gang med, og rette deres blik mod Gud. Og derefter skal de lade sig døbe med vand i Jesu navn til syndernes forladelse. Og så skal de ved Guds nåde blive fyldt af Helligånden. Så her er den her dåb, den her fødsel med vand og ånd. Og det samme gælder egentlig for os i dag. Der er ikke noget nyt på den måde. Jesus han er jo den samme i går og i dag og til evig tid. Det gælder stadigvæk, at mennesker må blive født på ny gennem vand og ånd, for at kunne se og blive en del af Guds rige. Ved dåben med vand, der bliver vi født på ny til et liv under syndernes forladelse. Synden vil stadigvæk være i vores liv, men vi bliver tilgivet, og vi sættes fri fra syndens alvorligste konsekvens, den evige død. Men hver gang, at vi bekender vores synder, så tilgiver Gud os, og han renser os for al uretfærdighed. Så dåbens nåde, kan man sige, dåben sker én gang, at vi bliver døbt, men dåbens nåde var hele livet, at vi kan vende tilbage, bekende vores synder for Gud, og tage imod den renselse og omvendelse, som ligger i dåbens vand. Og så gælder det stadigvæk, at vi skal blive født på ny ved Helligånden. Og det sker, når Helligånden kommer over os og fylder os. Og det er ikke noget, som bare sker én gang. Det kan være særligt den første gang, man bliver fyldt af Helligånden. Men det er noget, som Guds ord siger, det er noget, der skal ske igen og igen. Vi skal lade os fylde af Guds ånd, siger Paulus. Og Paulus taler om, at vi har alle fået en ånd at drikke. Han sammenligner det at drikke med Guds ånd. Og det betyder, at ligesom vi igen og igen skal drikke almindeligt vand, så skal vi også igen og igen drikke Helligånden, eller levende vand, som er et andet udtryk for Helligånden, for at vi kan forblive åndeligt levende. Ligesom vi dør, hvis vi holder op med at drikke almindeligt vand, så kan vi altså også dø åndeligt, hvis vi holder op med at lade os fylde af Guds ånd. Og hvordan bliver man så fyldt af Guds ånd? Det handler først og fremmest om at bede, om at komme til Gud i bøn. Jesus han siger, hvis I beder faderen om noget, så vil han give det, og han ønsker at give jer Helligånden, når I kommer i bøn. Når vi kommer i lovsang, når vi beder for hinanden, når vi åbner vores hjerter for Gud og søger ham, så ønsker han at fylde os med sin ånd. Og når det sker, så får vi den her kraft også fra Gud til at gøre og blive i stand til at gøre det, som Jesus kalder os til. Noget af det, Peter talte om sidste søndag, vi får åndens gaver, vi får åndens frugter i vores liv og kan videreføre den tjeneste, som Jesus han kom for. Og vidne om Jesus for mennesker og udbrede hans rige her på jorden. Lad os bede sammen.